Jeg er sgu bare spændt på at se, hvordan det bliver. Jeg synes, det ser lidt håbløst ud lige i øjeblikket. Et samarbejde mellem Ærø Kommune, Udviklingsfonden og Realdania realiserer nu med støtte fra Regionens Vækstforum projektet Øhavets Restaureringscenter på havnen i Ærøs Købing. Det er jo et område, som Udviklingsfonden har sammen med Ærø Kommune og Realdania planer om at udvikle til et restaureringscenter for gamle stålskibe. Og den sammenhæng også et tilbud til unge i forhold til mere rummeligt arbejdsmarked. Så det vil vi have lidt som træningsområde her, men meget sådan i forhold til et virkeligt job. Det var fantastisk jo, at Realdania fik øje på det her område, som jo igennem mange år havde ligget og haft en sørgelig skæbne på Ærøs Købing Havn. Så har vi vores to dejlige gamle skibe derude. Vito er jo Mrå, som er et meget godt eksempel på, hvad der næsten i 100 år har ligget og pløjet Østersøen. Og det, der er interessant for os i det her, det er, at det er et gammelt lidet stålskib. Nu kan du jo se rundt her, altså det er jo fantastisk, hvis man kunne forestille sig, at det her gamle bevaringsværdige skib kunne blive renoveret på nyrenoveret beding. Alene det, at folk kan komme og opleve den slags aktivitet, er jo i sig selv en attraktion og vil være med til at trække turister også til byen. Når vi går i gang med dem, så kan vores unge mennesker, så kan de være med i det, og de kan både få lært nogle arbejdsteknikker, men de kan altså også få en træning i at være på en almindelig arbejdsplads, som kan rumme dem. Dejligt, I kunne komme. Hej, Mats. Hej. I første omgang er skibene blevet tømt for gammel skrammel, både genbrugsbart og affald. Hej, Lasse. Hej. Godt at se dig. Pas på hovedet. Ja. Og selvom klipningen af det røde bånd ligger flere år ude i fremtiden, så skræmmer det ikke de unge drenge, der har gået og knoklet med at fjerne skrammel fra skibene. Jeg har altid haft den holdning, der hedder, at hvis jeg først er i gang med et stykke arbejde, så vil jeg også gerne være med til at gøre det færdigt. Om det er hønsehus, jeg skal lave, eller om det er en gammel færge, der skal renoveres. Hvad med det her, Frans? Er I også gået i gang med at lave det efterhånden? Jamen, det er sådan, at planerne og tegningerne og alt sådan noget, det er færdigt nu i bedingen, fordi det er ligesom to forskellige ting. Bedingen er et byggeri, og hallen er et andet byggeri. Nu er jeg gået ned i lastrummet på Viso. Det var her, da vi modtog skibet, så var det fyldt med, der var kompressor, der var hydraulikmaskineri. Og alt det har vi jo sådan nænsomt taget op, fordi dels var noget af det til genbrug, og dels så skulle man jo ikke skade hverken skib eller grej. Så det har vi sådan gået og ryddet op i. Mange bække små gør jo en stor å, og det her vil jo være et af de der også aktive, som vil være god for øen på sigt, når det bliver færdigt. Det vil være et sted, som jeg også tror, at turister vil komme for at opleve. Altså arbejdende værksteder, hvor man kan se, hvordan det foregik for 50-100 år siden. Og kan man så også få unge mennesker til at få et fornuftigt liv i den sammenhæng, så er det jo altid. Det er en win-win situation.